Der kan være brug for vinkler på over 360 grader og under 0 grader. Derfor kan der være brug for en ny definition af cosinus og sinus. Hvis man kigger på den her enhedscirkel, og kan man flytte rundt på det her linjestykke OP i den positive retning, som er mod uret, og i den negative retning, som er med uret. Det punkt, som skærer på vinkelbenet, som skærer retningscirklen, kaldes retningspunktet, og den vinkel, der er mellem retningspunktet og x-aksen, kaldes for retningsvinklen. Hvis man drejer vinklen 360 grader rundt, så vil man få det samme retningspunkt som før. Det vil sige, at hvis nu den her vinkel V er 50 grader, så vil vinklen på 410 grader have præcis det samme retningspunkt. Man kan også udtrykke det som, at V plus 360 grader har samme retningspunkt som V, og som V plus 2 er 360 grader. På samme måde kan man også få det samme retningspunkt, hvis man tager den negative vinkel på minus 310 grader. For at få definitionerne for cosinus og sinus til at passe på de nye vinkler over 360 grader, så kigger man på retningspunktet i stedet for vinklen. Så cosinus er defineret som første koordinatet til retningspunktet P for et vilkårligt gradtal, og sinus er så andet koordinatet. Før lærte man, at når cosinus er 0, så er vinklen 90 grader. Nu er der mange muligheder for, at cosinus kan være lige med 0, hvor man kan sige, at V er lige med 90 grader plus P gange 360 grader, hvor P så er et vilkårligt tal. Og det kan man så også gøre med negativt foran 90 grader, så det bliver V er lige med minus 90 grader plus P gange 360 grader. Du kan se, at når V har retningspunkt her og her, så vil cosinus være lige med 0. Indtil nu har vi brugt enheden grader til trekantsberegninger, men ved grafer og funktioner bruger man normalt enheden radian. For at finde radianen har man en cirkelbue mellem de to vinkelben med et toppunkt i vinklen og en radius på 1, hvor så at radianen er længden på cirkelbuen. Når man skal udregne omkredsen på en cirkel, bruger man formlen 2pi gange r. Og når radius så er 1, så vil man få, at omkredsen er 2pi. Det vil sige, at 360 grader svarer til et radiantal på 2pi. Hvis 360 grader svarer til 2pi, så kan man udlede, at 180 grader svarer til pi, fordi det er halvdelen, og så vil 90 grader så svare til halv pi, og så videre. Ligesom når man regner i grader, vil en vinkel have det samme retningspunkt, hvis man lægger 2pi til. Så det vil sige, at vinklen V plus P gange 2pi, hvor P er et vilkårligt tal, alle sammen vil have det samme retningspunkt. Hvis man tegner cosinusfunktionen og sinusfunktionen, kan man se, at de gentager sig selv. Og det skyldes netop det her med, at hver 360 grad, så har vinklen det samme retningspunkt. Og man udtrykker det som, at funktionerne er periodiske med en periode på 2pi. Da 2pi svarer til en hel omgang på enhedscirklen, og derfor også har det samme retningspunkt, vil cosinus til x plus p gange 2pi, hvor p er et vilkårligt tal, være lige med cosinus til x, hvilket også gælder for sinus til x.